Hej alle sammen, rigtig hjertelig velkommen til den her vlog. I dag der er det mandag den 14. december. Jeg har en total mandag i dag. Klokken den er 1 lige nu, og jeg starter først vloggen ud, fordi jeg har haft simpelthen så mange problemer med min elektronik. Altså, for det første mit SD-kort, det kan ikke vise det filer jeg filmede. Så til morges, der startede jeg ud og lavede en intro, og så ville jeg lige se den på kameraet, så kunne den ikke vise det. Okay, mega irriterende, men jeg har et andet SD-kort. Fint nok, så det prøver vi. Så sætter jeg det SD-kort ind i min computer. Min computer kan ikke finde det ene SD-kort. Så får den det endelig fundet, så prøver jeg at sætte det ind i mit redigeringsprogram. Mit redigeringsprogram kan heller ikke finde det. Så tænker jeg, okay, det må være fordi, at kortet der er alt for mange ting på, fordi der var rimelig mange filer på. Så jeg har siddet og slettet de forskellige klip, og så fik jeg den endelig til at overføre, og overførselen har bare taget så sindssygt lang tid. Så først nu, her klokken 1, der kan jeg få lov til at sætte mig til at redigere videoen. Hvis det er, at du ikke magter og høre på en masse brok og måske en lidt mere negativ mig, så skal du nok gå videre fra den her video, fordi at jeg har også været i kontakt med Amazon, der hvor jeg købte SD-kortet, og de sender mig bare videre til de her lexere, der har lavet det her SD-kort, og de svarer ikke, altså, så jeg er virkelig ved at gå ud af mit gode skin lige nu, fordi det er købt for ikke engang 2 måneder siden, og det er så mega åndssvagt. Fordi jeg har ikke brugt det i flere dage nu, fordi det bare har ligget ned i min kasse til SD-kort. Okay, den ligger i min taske. Men det er sådan en, hvor det er, de virkelig bare er godt beskyttet, og jeg kan nærmest bare tabe det fra 1 meters afstand, og der vil ikke ske noget med det. Ikke, at jeg har gjort det overhovedet. Det har legit bare ligget i den her kasse. Så åbner man, og så har man så, jeg har også et andet SD-kort her. Og man kan sige, der er det meget godt beskyttet. Der burde ikke ske noget. Så jeg tilter fuldstændig i dag. Men nu skal jeg til at redigere. Jamen, Niklas, en challenge til dig. Se om du kan redigere en video på 2 timer. Den skal ud klokken 3, klokken 1. Du er ikke gået i gang overhovedet endnu. Challenge accepted. Så efter jeg lige har filmet det klip, som I lige har set, så gik jeg lige ind på mit kamera for at se, om jeg rent faktisk kunne afspille det klip. Det kunne jeg. Fedt. Jeg kan så også se, at efter jeg begyndte at vaske hud og bruge nogle sådan lidt produkter og det ene og det andet, så er min hud bare gået fuldstændig amok. Og det har egentlig aldrig nogensinde irriteret mig, men nu hvor det er, at jeg begynder så at vaske hud, så kan jeg godt mærke, at det irriterer mig. Let's fucking go, man. Jeg sidder så i gang med at redigere, og lige pludselig så siger Isabelle til mig, YouTube er nede. Og så tænker jeg, hvad? Jeg sidder i gang med at redigere en video, der skal ud om 2 timer. YouTube kan ikke være nede. Men så går jeg ind og kigger. Sørme så, det er det. Isa, gider du ikke lige kaste mig en kastus? Det er derfor, de hedder kastus. Fuck, det var tæt på. Grinebider. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se mig, men klokken den er 14.20. Den er færdig nu. Nu skal den til at gemme. Jeg plejer normalt at se videoen igennem, men det har jeg simpelthen ikke tid til i dag. Nu er jeg bare nødt til at få den eksporteret. Og så skal jeg egentlig bare have lavet en thumbnail, og så skal den bare ud. Videoen er færdig. Thumbnailen er færdig. Jeg ved ikke hvorfor, men den her dag også, den er bare så mega åndssvag. Jeg sidder i gang med at prøve at gemme videoen. Og der går 10 sekunder, så siger den, at den ikke kunne få lov til at gemme. Altså, hvorfor? Det har den aldrig nogensinde gjort før. Hvorfor gør den det der nu? Så nu får den lige en genstarter, og så vi se, om der sker et eller andet ved det, fordi at klokken den er 2:30 nu, den skal ud om en halv time. Jeg ved ikke, hvad der sker nu. Jeg sidder og ventet i 10 minutter eller et eller andet, og nu lige her til sidst, nærmest på 99%, så siger den, at den fejlede. Den er halvvejs med at gemme nu, men nu tænker jeg bare at gå live, fordi så kan jeg altid sige til dem, at hey, videoen er på vej. Bare roligt. Jeg prøver. Jeg tror bare, det er pladsmangel, så jeg tror, det kommer til at virke nu. Det er bare mærkeligt, hvis det er de filer, jeg har uploadet i dag, de skulle fylde over 20 GB, fordi det har de andre dage altså ikke fyldt. Og det er ikke, fordi jeg har mere materiale i dag. Nu fik jeg endelig gennem videoen, fordi jeg blogger også lige. Nu fik jeg endelig gennem videoen, og Isa, hun var så genial at sige, at jeg skulle prøve at gemme den på skrivebordet i stedet for på min harddisk. Så nu prøver vi altså at uploade, men der er rigtig mange, jeg er stadigvæk live. Der er rigtig mange, der skriver, at YouTube og Google har lidt issues, så vi prøver at se, hvad der sker. Isa, hun sidder lige herovre i gang med at bestille, nemlig. Jeg har lige 2 bolde i munden, fordi at vi var hjemme ved Isabels familie i går, der fik jeg lige nogle tyrkiske pepperbolcher med hjem. Det var jeg rigtig glad for. Så tak, svigermor. Nu skal vi ud og gå en tur, selvom det er rigtig mørkt. Det er fint nok. Vi skal lige ud og så have rørt os lidt. Vi hopper ud i køkkenet nu, fordi vi er i gang med at lave mad. Men Isa, hun sagde lige, hun lige ville skrabe, og det vil jeg da egentlig også. Der tror jeg lige, vi åbner. Hvad har vi i dag? Jeg har fået Atlantis rejser. Det har jeg ikke fået før. Så sætter bare lige en cirkel om. 14'eren. Julekugle. Nå. Okay, det er pænt svært at gå om en hånd der. Så julekugle, der har jeg 2 af nu. Nå, men jeg ved faktisk ikke helt, om jeg har sagt, hvad det er, vi skal have at spise i dag, men vi skal have tærte. Mega lækker. Sådan en porre bacon tærte. Og det er så godt. Det laver vi rigtig, rigtig tit. Men i dag, der kommer vi faktisk til at lave lidt anderledes. Normalt så plejer vi at stege bacon og så putte på, lige inden den kommer ind i ovnen og så ind i ovnen. Men der føler jeg bare sådan lidt, at det er dumt at så stege bacon, fordi det bliver ikke sådan sprødt. Det bliver bare blødt, når det kommer ind i ovnen. Så derfor så kommer vi bare til at gøre sådan i dag, at vi steger bacon, og så ryger det bare på lige til sidst. Lige prikken over i'et, kan man godt sige. Vi har bacon her, cocoon bacon. Herovre, der har vi vores tærte og bacon tærte. Der er selvfølgelig ikke lidt bacon på endnu. Det kommer lige om lidt. Det ser godt ud. Jeg glæder mig. Nu der er det brugt for over.
herovre, der har vi noget salat. Her har vi isa. Det ser godt ud. Jeg glæder mig til at se, om det er bedre med det her bacon. Vi må prøve det i hvert fald. Nå, vi har spist nu, det smager faktisk meget dejligt. Det var lige lidt undersaltet, men så putter vi bare lige lidt salt på, så er det fint. I morgen, der skal vi have taget pasfoto. Eller jeg skal i hvert fald, men vi skal i hvert fald have lavet pas. Isabel, hun har allerede nogle billeder, men jeg skal have taget billeder. Så jeg tænker lige at smutte i bad her lige om lidt, fordi det er kl. 10 i morgen. Så jeg kan ikke rigtig nå i bad i morgen tidlig. Jo, det vil jeg godt, men så vil jeg hellere kunne sove længere, fordi at jeg kom lidt sent i seng i går. Så jeg tror lige, at jeg vil smutte i bad. Jeg er mega smadret, og jeg føler virkelig bare, at jeg kunne falde i søvn lige nu her. Ligesom hun er i gang med at fortælle vores adventskrans. Hvis dag jeg har set nogle af mine andre vlogs, så havde vi lidt besvær med at fortælle vores lys. Og nu har vi fundet den her, og vi har egentlig hele tiden troet, den ikke virkede, men nu prøvede jeg bare at sætte den hen, og så tændte den alligevel. Men den er sådan lidt nøj. Det er egentlig ved at være noget tid siden, jeg har været i bad, men lige nu der sidder jeg bare og rydder op i min harddisk og min computer og det ene og det andet, fordi at her tidligere, der havde jeg virkelig ikke særlig meget plads. Jeg kan ikke huske, om jeg sagde på vloggen, eller om det kun var livestream på Instagram, at jeg sagde, at der var 12 megabyte eller sådan noget tilbage på min harddisk. Men nu har jeg i hvert fald lige siddet og kigget lidt på det og ryddet op i det, og der er noget, der hedder Final Cut Original Media. Altså det redigeringsprogram, jeg bruger, det laver ligesom en mappe til alt, jeg uploader. Det er meget kompliceret, men I skal basically forestille jer, at klip for 2 år siden, de stadigvæk ligger på harddisken, selvom jeg måske har slettet den fra mit SD-kort. Og nu har jeg lige pludselig 500 GB ledig. Det er helt vanvittigt. Og nu prøver jeg lige at tømme papirkurven, fordi det har ikke gjort noget tid. Hvad siger jeg? Nu har jeg 700 GB ledig, og jeg har så bare været sådan 2 år tilbage og slet klip. Det er jo helt åndssvagt, hvor meget plads jeg lige har fået på at slet klip for 2 år siden. Men det er jo kun fedt, at man kan det. Men det er i hvert fald rigtig godt. Isabel, hun siger, at jeg har fået langt hår, efter jeg har været i bad. Det får mig lumbart bare, at jeg går i bad. Jeg tror, det er sådan, det sidder også. Jamen, det er rigtigt. Klokken er 9, og jeg skal egentlig have redigeret.